Hej. Der vil jeg lige vise jer noget, som jeg synes, I måske ville synes var interessant. Ja. Det her, det er en Arduino. En Arduino, det er en open source mikroprocessor, som er super smart, fordi den har 14 digitale pins og 6 analog pins, så man kan programmere til at gøre alt. Og i dag vil jeg vise jer nogle af de ting, man kan med den. Så, prøv at se. Her, der har jeg noget, der hedder Proto Shield. Det er egentlig bare et shield, der går direkte ned i de digitale og analog pins her. Sådan her. Måske skulle jeg lige gøre, så I kan se her. Sådan. Så trykker man den bare ned. Ja. Og så ovenpå her, der sidder der så et lille lodfrit breadboard, hedder det. Og jeg regner med, at de fleste af jer kender et breadboard, men hvis I ikke gør, så er et breadboard, der sidder alle hullerne på den her led, de sidder sammen. Ja. Okay, men i dag vil jeg lige vise jer Arduino og LED'en. Og en LED, den kender de fleste af jer sikkert som den her lille fyr, som findes i selvfølgelig forskellige størrelser, også 3 mm, 5 mm og 10 mm, som jeg så ikke har, desværre. Men Arduino kan man få til at lave nogle rigtig sjove ting med LED'er. Så jeg vil lige vise jer her. Sætter LED'erne ned. Jeg har nogle flere her i mit breadboard her. Og jeg sørger for, at alle de positive, altså de lange ben her, går ned i højre side. Sådan. Ja, sådan. Så. Og så tager man så sin jump. Jeg har bare en æske her med en masse små jumpers. Og så sætter man det op. Og man skal forresten huske sådan nogle her, som selvfølgelig sørger for, altså modstanden, som sørger for, at LED'erne de ikke brænder ud. Fordi at de kan ikke tage alle de 40 milliampere, der kommer ud af sådan en pin på en Arduino her. Så dem tager jeg 3 af her. Så. Sådan. Her. Små modstande. Og dem sætter man alle sammen ned i en digital pin. Så jeg tager den første her, fra den første positiv, ned i, lad os sige, 3. Okay, sådan her. Så har jeg fået sat alle mine modstande ned. Og det jeg egentlig bare gjorde, det er, at jeg tog en modstand fra den positive her på LED'en, og så tog jeg den ned i en digital pin. Okay. Nå. Der er lige en, jeg har sat forkert. Hehe. Sådan der. Ja. Og nu skal vi så have sat alle de negative sammen, og det er meget nemt. Der bruger jeg sådan nogle her små kabler. Jumpers hedder de. Så vil jeg bare sætte mellem de negative. Så jeg springer den positive over her, og sætter den ned i den negative. Sådan. Kan I se det? Fra den negative her, hen til den negative her, her til her. Okay, og så gør jeg lige det igen.
fra her til her. Så kan jeg sige det? Her til her. Okay. Så nu har vi egentlig det hele klar. Så nu skal vi bare have sat den til computeren, og det er super simpelt. Man bruger bare standard. Sådan en, jeg tror den hedder USB type B. Jeg er ikke sikker. Den går direkte ind i Arduinoen her. Og så den anden ende, som er bare almindelig USB, den går ind i computeren. Sådan. Og lad os så se på noget kode. Okay, nu har vi så åbnet Arduino, den nyeste version, som du forresten kan få fra deres hjemmeside, som er arduino.cc. Jeg ved ikke helt hvorfor. Ja. Men jeg plejer at starte med at gemme her. Så det er sådan noget, jeg skal vise jer bagefter. Det er mit Matrix-projekt her. Nå ja, men her, nyt projekt, så kalder vi den, ja, hvad skal vi kalde den? Lidt D. Mayhem. Ja, super, så har vi den. Og nu skal vi i gang med noget kode her. Og det første vi skal lave, det er at vi skal deklarere hvilke pins vi bruger til LED'er. Så vi siger int, som er integer, som betyder heltal. LED pin 1 lige med. Og så kan vi så se tilbage på før. Der havde vi sat den første LED i pin 3. Så der skriver vi 3 og slutter med semikolon. Det gør man ved næsten alle linjer. Jeg skal nok vise jer, hvad for nogle man ikke gør ved. Og så siger vi int